1. til 24. december, der sender vi en julekalender, hvor det er blandt andet, man kan vinde nogle fine præmier. Og det, I skal gøre, det er til den tid, I skal også få meget mere at vide om det, men til den tid, der skal man lægge mærke til noget brød. Brian Nygaard, han er bager og musiker, som han har produceret sammen med en kollega på Skovsgårds Bagerimuseum. Men præmierne, vi skal lige fortælle lidt om præmierne, og den ene præmie, det er et gevinstkort til restaurant Flakhaven i Odense. Og nu skal I møde Hanne, der fortæller om hele det projekt, som hun og manden er startet op efter, at de i rigtig mange år har knoklet inden for hver sin branche, og nu er de så gået sammen om at lave et bryggeri, og har det er et helt, helt specielt koncept. Menuen, og det er derfor, det er interessant for os, menuen består af øl i og til. Hanne, når der kommer nogle mennesker her, og de bestiller øl, så siger du til dem, ej, kan du drikke mere? For du har haft noget wellness i rigtig, rigtig mange år. Ja, det er rigtigt. Altså, alkohol og sundhed, det hører måske ikke lige helt sammen. Men på den anden side, så har jeg altid arbejdet med forretninger, hvor vi skulle have det sjovt. Og du vil sige, det er i hvert fald en god sammenligning. Det er i hvert fald ærligt. Og for rigtig, rigtig mange år siden, der var der bare pige, bare mens du lige skulle tjene nogle penge til studierne. Ja, det er rigtigt. Jeg har arbejdet i en bodega for rigtig mange år siden, men jeg tror måske ikke helt, man kan tage de erfaringer, man havde fra dengang med her i det her sammenhæng her. Men du har i mange år været forretningskvinde med mange medarbejdere og mange aktiviteter, og så har du lige pludselig tænkt, nej, min kalender, en kalender er ikke nok, nu vil jeg have en halv kalender. Ja, det var i hvert fald det, der var udgangspunktet. Det var, at jeg lige knap skulle hænge så meget op i en kalender, som jeg gjorde, mens at jeg havde et wellnesscenter. Men det må jeg så sige, det har så ikke holdt helt, fordi der er sandelig også mange timer i restaurationsbranchen, så indtil videre, der hænger det stadigvæk i en lang dag. Men det er virkelig sjovt at arbejde med, og der sker rigtig meget i løbet af sådan en dag her, så det er nogle spændende udfordringer, vi har. Og din bedre halvdel arbejdede lige så meget som dig i rigtig mange år, så det passer helt fint med, at I sagde, nej, skal vi ikke lige slappe af? Ja, nu var det ikke sådan overskriften på vores fremtidige liv, efter vi afhændede de andre forretninger. Det var ikke sådan, at vi skulle slappe af. Det var nu egentlig bare, at det skulle være sjovt, det vi beskæftiger os med. Og det må vi sige, det her det er. Det er noget helt andet, end det vi tidligere har beskæftiget os med, men det er stadigvæk rigtig sjovt. Og nu kan det godt være svært at forestille sig, hvordan det har set ud, da I fik nøglerne. Men kan du ikke prøve lige at forklare sådan, hvad var det for nogle lokaler, I overtog? Jamen i det store hele, så har vi egentlig forsøgt at bevare den sjæl, som lokalerne de havde i forvejen. Alt hvad der er i kunst og ting og sager, der hænger rundt omkring på væggen her, det har vi bevaret. Vi har lavet lidt om på nogle farver, hist og pist, og så har vi indrettet vores kælder hernede til, så vi har fået 25 plus haner med fadøl og sådan noget, så vi har et meget større sortiment omkring øl, fordi vi rigtig gerne vil have, at det skal være det ølsted. Det skal være, hvor vi brygger vores eget øl, hvor vi laver mad med øl, og hvor vi sætter øl til mad, og på alle mulige måder, så skal øl rigtig gerne være repræsenteret og være inde over en del af vores restaurant hele tiden. Og det anlæg, I har med 25 haner, det er det er i hvert fald Danmarks eneste, men det er under alle omstændigheder meget unikt. Hvordan kan man finde på at gøre sådan noget? Der skal man nok være en lille smule nørdet, og det er nok lidt, det ligger nok lidt på min mands side, og at det skal være så teknisk som muligt. Han er jo gammel IT-mand, og han er også procesmand, så jeg har arbejdet inden for en masse med processer og sådan noget der tidligere. Så jeg tror, det var en rigtig, rigtig, rigtig god udfordring for ham. Jeg tror, han synes, det har været rigtig sjovt, det her. Og det er ikke så tørt og så kedeligt? Nej, og man må sige, resultatet, det endte op med, det er jo rigtig, rigtig brugervenligt. Det kan godt være, at det så meget teknisk ud undervejs, og det blev, og det er al teknikken bagved er sikkert også meget kompliceret, men at bruge det, det er meget venligt. Så til hverdagen, og hvor jeg så kommer ind i billedet, så der har han gjort det dejligt let for os alle sammen, både for personalet og for mig. Det, der er unikt med anlægget også, det er, at man ikke først skal tappe et halvt glas skum af, inden der begynder at komme øl. Hvad er det, I har gjort?
Jamen det vi gør, det er simpelthen, at vi opbevarer al øl ved 4 grader, og der bliver det opbevaret døgnet rundt. Og der er 4 grader lige fra det lander i fustagerne inde i vores køleskab, og til det når frem til hanerne. Så vi har ikke noget spild, og det bliver opbevaret under de rigtige betingelser hele vejen frem til taphanen. Og I er privilegeret, når solen skinner, så kan gæsterne sidde udenfor, og når det regner, kan de sidde indenfor. Vi har simpelthen alle muligheder her. Der er både små kroge, hvor man kan hygge sig. Vi har nogle små rum, hvor man som mindre selskaber kan sætte sig og være helt uforstyrret. Vi har vores restaurant her, hvor man kan søge ind, hvis det er dårligt vejr, eller hvis det er for koldt at sidde udenfor. Og så har vi selvfølgelig hele vores store terrasse derude, hvor man kan hygge sig ude, når solen skinner. Og det har vi jo heldigvis været heldige med i den her sensommer her. Hvordan har I lavet jeres ølmenuer? Det skal I nok tale med vores køkkenchef om, men det er jo noget med at smage på noget øl, og så finde ud af, hvad kan det være til. Nogle af ølene bruger vi jo til at brassere og til at putte i maden, og andre der sætter vi noget mad til øllen, eller modsat sætter øl til noget mad. I har jo, altså din mand har jo været involveret i en ølmand tidligere i sin karriere. Det er rigtigt. Vi har et meget tæt samarbejde med Anders Køjsbo, som er manden, der står bag ved Køjsbo Bier. Og ham har vi så hyret ind her til at være brygmester på vores kæler hernede. Så der bliver rent faktisk brygget øl på de store kogekæler der en gang imellem. Så vi har 4 serveringstanke, som vi hele tiden har noget øl stående i kø til at komme over og lægge på. Ølentusiasterne, de har jo festival, og der er nogen, som smager på 34-35 øl og kan skille dem ud selv. Den sidste øl kan I fortælle lidt om, og I har en tavle med 25 forskellige. Hvor mange gæster kommer ind, og så siger jeg jo godt smage den og den og den. Det er faktisk rigtig mange, der gør, og der er rigtig mange, som synes, at det er et rigtig sjovt indslag, så man kan sige, at man kan starte sit arrangement med at have lidt ølsmagning, eller man kan slutte sit arrangement med at have noget ølsmagning. Og der er rigtig mange firmaer, som synes, at det er en sjov ting at gøre med sit personale, at man går ud og laver lidt smagning. Vi har noget rigtig god personale til at kan lave de her smagninger med vores gæster, sådan så at man kan egentlig sætte arrangementen sammen lige præcis, som man ønsker det. Så hvis man vil have noget, hvor man selv skal gætte lidt om, hvad det er for noget, man drikker, eller hvis man vil have hele forklaringen på, altså hele ølhistorien, så kan man også få det. Så når man sidder med spisekortet der, så bestiller man det der, og så spørger man tjeneren, hvad for en øl skal jeg drikke til? Jamen gå ned og se på tavlen, nummer 11, 21, 85, nummer 200 vil passe godt til. Er det sådan, det foregår? Nej, faktisk så har vi lavet en menu, hvor vi har sat øl til, og hvor vi selvfølgelig har nogle øl, som vi anbefaler, som passer bedst til den menu, som vi har. Vi skifter jo vores menu hver eneste måned, og dermed skifter vi jo selvfølgelig også vores ølmenu, hvilket øl, der skal sættes til hvad, ikke også? Så vi har selvfølgelig en eller anden forberedelse, som vi har sat på vores menukort. Men det er jo selvfølgelig, hvis man vælger noget uden for vores ølmenu, altså for det der, hvor vi har sat øl, jamen så kan man til hver en tid spørge vores tjener, hvad vil du foreslå, at vi drikker til det her? Altid. Har I sådan et bræt med 5-10 forskellige slags øl, man kan smage, sådan bare få nogle små drinks af? Nu er der kun 3 huller i vores brætter, men man kan få lige så mange brætter, man vil. Så man kan sagtens lave en smagning med det antal øl, som man har lyst til. Ja. Hanne, I går så meget op i det her, så I er blevet, eller har taget en helt ny uddannelse, der er ølsommelier. Ølsommelier, ja. Vi tog, min mand og jeg, og en del af personale, tog en ølsommelier sidste efterår. Og vi har så 2 mere på, vores køkkenchef og vores tjenerelev. De er startet op på uddannelsen her i den her omgang her, sådan så vi har så mange som muligt, der har styr på øl. Øl er jo ikke bare øl, det er jo et levende produkt. Så der sker rigtig meget fra, det står på som korn ude på marken, og indtil det bliver brygget i de store kedler og kommer frem i glasset. Og hele den historie, den vil vi gerne have, at vi er så mange som muligt, der kan fortælle. Hvad går den uddannelse ud på? Er det sådan, at uanset hvad baggrund man har, så kan man tage uddannelsen?
Ja, altså jeg ved, ja, det kan jeg ikke. Den foregår ude på Kold College, og ja, hvis man er bare meget ølinteresseret, så kan man selvfølgelig tage den uddannelse. Det er i hvert fald ikke nogen hemmeligheder, da jeg startede på uddannelsen. Der var øl i hvert fald ikke min spidskompetence. Men jeg synes til gengæld også, at uddannelsen var svært, så jeg tror, det er en fordel, at man har en lille smule forstand på øl, inden man starter, eller man i hvert fald har interessen for det. Det foregår ude på Kold College, og det foregår over 3 måneder, og det er også afsluttende med en eksamen, så man er op til eksamen på samme måde, som man kender det tidligere fra øl, eller vinsulmenierne, tjenerne, de har rundt omkring på restauranterne. Hanne, nu er I begge to iværksætter og dynamiske osv. Har der ikke på et eller andet tidspunkt i hele den her proces været, hvor I har tænkt, ej, hvad er det, vi har rodet os ind i? Jo. Jo, selvfølgelig har der det, fordi vi har jo ligesom kastet os for løverne, kan vi sige, fordi det er en branche, som ingen af os kender noget som helst til. Så det er sådan et eller andet sted bare. Men vi har jo ansat en super god køkkenchef, og han tager sig af den daglige ledelse herinde og har fuldstændig styr på, hvordan tingene de foregår, både på køkkensiden, men også på tjenergangen. Så vi har egentlig været ret rolige, og det vi så har taget os af, det har jo primært været ledelse, kan man sige, ikke også? Og økonomien selvfølgelig. Og så kan man jo sige, at det, at kommunen har accepteret jer frem for andre, er jo et klap på skulderen. Ja, altså hvor mange der har været inde over for at skulle godkende sig kommunen, men vi bor jo i deres hus, så vi bor jo ret fornemt her, og ret centralt beliggende på en af byens bedste pladser, kan man sige. Ikke? Så vi skal selvfølgelig gøre alt, hvad vi kan for at leve op til, at vi er blevet godkendt til det. Hanne, vi er taget helt herover til Odense af en eneste grund, for at se, hvad er det, I tilbyder vores 24 vinder, der kan vinde et gevinstkort på 124 kroner, hvor de kan enten bruge det til mad eller til drikke. Hvad er det for et gevinstkort, vi bortlader 24 dage i december måned? Ja, nu vil jeg jo rigtig gerne lige at kunne vise dig det, fordi jeg har det faktisk lige liggende hernede. Skal jeg lige løbe ned? Det var lynhurtigt. Du er hurtigt til bens. Det, som vi har sat på julekalenderen her, det er sådan 2 forskellige kort. Det ene kort her, hvor der står gavekort bagpå, der kan man komme og vælge frit på restauranten for det beløb, der er tastet ind på kortet. Og det andet her, der står der ølkort, og der kan man selvfølgelig bruge frit ned i vores kælder, eller man kan bruge det som drikkelse til sin menu. Hvad er kvark for noget? Kvark? Det er faktisk sådan lidt en ældre historie, hvor man fik en hel liter øl i sådan et specielt glas, som står i et stativ. Og når man så bestilte en kvark, så afleverede man sin højre sko, og den tog man så i depositum for glasset og fik så udleveret en sivsko, så man ikke sad og fik kolde fødder, mens man drak den. Men det var simpelthen depositum for, at man ikke skulle gå med glasset. Vi tager ikke højre sko mere, fordi vi har så meget tillid til vores gæster, at de ikke går med vores glas. Men vi har stadigvæk sivskoene hængende heroppe over hovedet på, så vi har stadigvæk gemt lidt af den gamle historie. Den øl, som jeg tapper her nu, det er faktisk en, som vi i samarbejde med vores engelske eller vores irske samarbejdspartner har brygget. Det vil sige, at Anders Køjsbo har været i Irland og brygget sammen med Trouble Brewing i Irland. Og der har de lavet sådan en fantastisk IPA. Men det er faktisk sådan, at når man tapper sådan noget helt frisk øl, så vil der simpelthen komme skum. Og især når man tapper i de her kvark her, ikke, også fra med af en meget tynd cylinder, den skal igennem her. Men tingene falder lige så stille og roligt, eller skummen falder lige så stille og roligt til ro, og så tapper man bare ovenpå. Og hvis I selv vil have lov til at prøve at mærke, så kan I mærke de her dejlige iskolde øl, der kommer ud her. Det fås altså ikke bedre, det her. Så, hvor meget er der i sådan en flaske? Der er en liter i sådan et glas her, når man får den fyldt helt op her. Og så får man den serveret i sådan en holder her. Sådan her. Og så kan man sidde og nyde den ude på terrassen i dejligt solskin. Vi kan godt bede om 2 hver. Ja, men så gerne. Jesper, Hanne har fortalt, at I har lavet en fantastisk ølmenu. Hvad er det for ølmenuer, I har? Jamen, de ølmenuer, vi har, bruger vi rigtig meget øl i maden også, hvilket er rigtig svært at arbejde med, fordi øl bliver meget hurtigt bittert, når man begynder at varme det op. Når vi laver de her ølmenuer, så laver vi faktisk en ølmenu, ligesom man laver en vinmenu, hvor man så bare får øl til i stedet for. Vi har vendt posen lidt om herinde, og så har vi simpelthen sat ølene til først, og så laver maden bagefter. Normalt, når man for eksempel laver en vinmenu, så sætter man maden først og laver vinene bagefter.
Men for at udfordre os selv lidt i køkkenet også, så laver vi simpelthen ølmenuerne først. Og putter rigtig meget øl i maden, og som sagt jo, i alle vores braseringer er der selvfølgelig øl i. Og det er vores egen øl fra Køjsbo af. Så var jeg lidt om, hvad øl vi putter i maden jo, alt efter årstiden også. Laver nogle klassiske saucer, som en savionsauce, som en dessertsauce, hvor vi har en vejsbjerg i lige i øjeblikket, som smager rigtig meget banan til en pæredessert. Det vil sige, at I hælder øl op i en gryde, og så en svineskank, og så håber I på, at der kommer noget godt ud af det. Er det sådan der? Ja, for eksempel. Det kunne være sådan, ja. Så. Men for det meste, når vi laver de her ting med øl, for eksempel koger og presserer i, så er det inde i ovnen, det foregår. Når der kommer en familie, og de vil gerne prøve jeres spændende nye ølmenuer, og de har slet ikke forstand på det, hvad anbefaler I så? Så har vi jo nogle kompetente tjenere herinde, som ved rigtig meget om øl også jo, og prøver at skubbe dem over på ølmenuerne. Så finder man ud af, om gæsten er til bitter øl, eller til helt stærke øl, eller tung øl, eller om vi har helt frit leje. Vi sætter jo selvfølgelig mest pris på, når vi har frit leje, fordi så spiller det også lidt bedre, ikke? Så det er sådan, vi prøver at skubbe gæsterne meget. Og så jubler I, når I har frit leje, fordi så kan I simpelthen eksperimentere og gøre kunden rigtig glad, og de bliver overbevist om, at det var egentlig bedre oplevelse, end de har regnet med. Ja, præcis. Og så kører vi jo til vores dessert, og begynder vi at køre ølcocktails nu også. Fordi det er meget svært at finde øl til desserter, som passer rigtig godt til. Så vi begynder at lave ølcocktails herinde nu til desserterne.